4. juli optræder Elton John i Mindeparken. Der er fuld gang i billetsalget. Vi besøgte Mindeparken med arrangør Nikolaj Hummelhof. Mindeparken, det er jo som sagt her, Elton John kommer og gæster Aarhus den 4. juli. Og hvilken fantastisk ramme kunne vi få til den her koncert. Det er jo simpelthen det bedste sted i byen, hvis du spørger mig, til sådan en flot koncert med bugten i baggrunden og den her flotte udsprungne park. Men lad os gå en tur rundt lige og se lidt på koncertvenuen, så vi er klar over, hvad det egentlig er, der venter. Hele området herude blev spærret af den dag til koncerten. I midten, lige nede ved de to store træer, hvor man kan se de sidste telte fra Classic Car, der kommer vi til at have en stor scene, som Elton John kommer til at spille på. I midten her, der vil vi have en stor bar, der vil være masser af plads. Og over i siden, over i højre side her for os, der vil vi have nogle toiletter, så der er. Men i og med, at vi har valgt Mindeparken, som faktisk er alt for stor i forhold til det antal gæster, vi lukker ind, det er jo egentlig for at have en koncertvenue, hvor man kan komme og have tæppe med og sætte sig stille og roligt ude i siderne eller på skråningerne, og så nyde det her, og så få den her sensomme aften, som 4. juli forhåbentlig kommer til at være, med bugten i baggrunden og Elton John, og med alle de bedste hits for hele hans karriere. Så vi håber på at få den her fantastiske stemning op, som man før kunne opleve i Hyde Park og nogle af de andre store internationale parker, som Elton John har spillet i. Så er det lige her bag ved mig, vi vil placere scenen, og vil du have indgangen op i rundkørslen op på Sehlesborg Slot. Elton John kommer med alle hitsene fra hele hans karriere den 4. juli.